Hallo, wir Angehörige zu mir. Angehörige. Die Spannung ist dabei, bitte die Teilnehmer in den Durchgang gehen für die Einmal. Es ist nur die Senioren und die Junior B für die Einwahl.
Daniel Bund. Ja, goddag. Mit navn er Erik Sisse. Jeg vil gerne sige alle sammen hjertet velkommen her til vores kongresscentrum. Det er dejligt at se, hvor mange der er kommet her af vores danske og udenlandske venner fra DSA i BUM her i Boston. Det er det største støtte, vi har haft med over 150 tilfælde. Og vi håber, vi får en god kampdag, hvor vi får afviklet hurtigt, så at det ikke for at rykke vores vise til jer fra aften. Så rigtig hjertelig velkommen. Så vil jeg prøve at blive udlæst. Der spurgte sidste, at jeg kom i Israel, lige i Ishøj, Frederikstil, og som Rosen indrætter, at jeg kom i Israel, Kopenhagen 2, velkommen til rejsen. Der svarer kan jeg sige, at det er bryst. Disse hjerner, der er 150 tankevælde, springer i de maskinerne og rejser. Deres rejse er sit egen til at bryst, indrætter, at jeg kom i Gjælmark, afsatte og deres beregninger. I køkkenet, vi har været alle vores om trampolinfolk fra Belgien, England, Holland, Sweden, Deutschland og Dælemark i gangen. De er med en god kvarter, der er stor forløst for verden. De er ikke kommet rundt i vores trampolinspring. På Marko, vi er fejlig af tegn fra deres højst stigende nationale sikkerhedsbro, da jeg er skære i Holland i Grønne Nord, og da jeg rundt med en maskine, der bliver transieret længere fra Europas ungdige snot. Toppen, der skal jeg have en søge tak for sammen med Kåre på verden. Når mig var det velkommen, så var jeg med til Trampolinos og Fisøj. Jeg skal have kommet til Trampolin og Trampolin, og skal ikke være kristet til Rødkampion, som hedder Lars, til at lade sig frem med en god på Mark og Fisøj. Once again, this year, 150 from visitors has visited in the four seasons, making this camp one of the largest international non-arts money costs in Denmark. I would like to thank all of our family friends from Belgium, England, Holland, Sweden, Germany and Denmark to waiting to spend the Easter holiday with us. May become part of the new international senior group which was established in SDA in Holland and who needs to protect with the European conference. I hope we will spend some excellent days together. Once again, welcome to the Real Channel Eastern here in Israel. Vi er blevet velkommen. Ja, så vil jeg gerne have blivet med velkommen til Jorden. Vi har fået et snakværk med jer. Og det er
Thank you.
Thank you.